Velkommen til. Mit navn er Charlotte Gade, og jeg vil nu guide dig i denne meditation, som har fokus på dit åndedræt. Denne meditation er til dig, der har brug for at finde fokus og ro, og den er særlig god, hvis meditation er nyt for dig, eller du har meget uro og mange tanker. Sæt dig nu godt til rette. Sæt dig med ryggen ret og skuldrene afslappet, med hagen trukket lidt ind, mens du placerer fødderne med fodsålerne fladt på gulvet foran dig. Mærk hvordan dine fødder, ryg, skuldre og hoved føles. Juster til, så det er rart og behageligt i en stilling, der føles godt for dig. Luk nu dine øjne. Lukkede øjne hjælper dig til bedre at kunne holde opmærksomheden rettet mod dit indre, så du ikke bliver distraheret. Undervejs i denne meditation vil der være kortere eller længere pauser, for at give dig plads til blot at være og fokusere på det, der lige er blevet sagt. Ret din opmærksomhed til dit ansigt og slap af i musklerne. Slap af i dine øjne, i din kæbe, og giv slip på de spændinger, som måtte være. Gå nu videre til skuldrene, til nakken, og mærk, hvordan de slapper af. Fortsæt videre til dine arme. Først højre arm, helt ned til fingerspidserne, og blot registrer, hvordan det føles. Dernæst fortsætter du med venstre arm, helt ned til fingerspidserne, og mærk, hvordan din arm slapper af. Ret nu din opmærksomhed til dine ben. Først højre ben, til dit lår, din læg og videre ned til din fod. Og blot mærk, hvordan det føles. Ret herefter din opmærksomhed til dit venstre ben, til dit lår, din læg og helt ned til din fod. Mærk nu, hvordan roen spreder sig gennem hele kroppen. Lige fra dine fødder og helt op til dit hoved. Slip så godt du kan de tanker og idéer, du har med dig i dag. Lad bare fortiden glide i baggrunden og giv slip på de tanker og bekymringer om, hvad der ligger forud. Giv dig selv lov til bare at være lige her og lige nu. Når der dukker tanker op i dit sind under denne meditation, skal du blot møde dem uden dom. Denne meditation handler ikke om at være uden tanker, men at træne dit fokus ved at øve dig i at tage kontrol af dine tanker gennem dit åndedræt. Du skal blot øve dig i at møde dine tanker uden at gå ind i dem og uden at vurdere dem. Så når tankerne dukker op, så blot anerkend, at de er der, og slip dem så godt du kan med venlighed, kærlighed og accept over for dig selv. Ret nu din opmærksomhed mod din vejrtrækning. Lad din mave slappe af, så dit åndedræt kan flyde ubesværet ind og ud. Registrer, hvor din vejrtrækning sidder. Trækker du mundvejret fra brystet eller ned fra maven? Hvis vejrtrækning sidder i brystet,
kan du med fordel lægge en hånd på din mave og mærke, hvordan du får den til at hæve og sænke sig for hvert et åndedræt, du tager. For hver gang du tager en indånding, så forestil dig, at din mave er som en ballon, der pustes op. For hver udånding slipper du luften ud af ballonen og mærker, hvordan din mave sænker sig. Tag en dyb indånding og lad din mave puste sig op som en ballon. Og ved hver udånding slipper du luften ud af ballonen og lad din mave sænke sig. Mærk åndedrættet i maven, der hæver og sænker sig med hver indånding og hver udånding. Forestil dig nu dit åndedræt er som lyden af bølgerne i havet. Dit åndedræt skal nu være som lyden af disse bølger. Åndedrætsteknikken du nu skal bruge er, at du skal lukke læberne blidt sammen, mens din indånding og udånding sker gennem din næsebor. For hver indånding og udånding skal du nu lægge vægten bagerst i din hals. Den lyd du nu får frem vil minde dig om Darth Vader eller som en der sover meget tungt. Din vejrtrækning skal blive ved med at fortsætte igennem din næsebor, og din indånding og udånding skal du nu lægge vægten bagerst i din hals. Giv dig tid til at prøve dig lidt frem, mens du for hver indånding og udånding forestiller dig, at dit åndedræt er som lyden af bølgerne i havet. Som lyden, når bølgerne skyller op på en strand. Hvis du ikke får lyden frem i hver indånding eller udånding, er det helt okay. Bare fortsæt uden at vurdere din vejrtrækning. Vær opmærksom på, at du ikke forcerer din vejrtrækning, så du kommer til at spænde op. Skab nu et billede for dit indre af blide havbølger, der ruller ind på en strand. Forestil dig, at første bølge ruller op og breder sig over sandet, og stille og roligt falder tilbage i havet helt på egen hånd i eget tempo. Prøv nu at ramme hver en bølge du ser for dit indre og match det med dit åndedræt. Når du ser en bølge rulle ind på stranden, trækker du vejret langsomt ind. Og når bølgen trækker sig tilbage i havet, puster du langsomt ud. Hvis du gik glip af en bølge, så fanger du bare den næste. Og prøver at matche det næste billede af en bølge med dit næste åndedræt. Se den næste bølge komme ind. Om den er stor, lille eller mellemstor, det er ikke så vigtigt. Det er bare en bølge. Det er din bølge,
dit åndedræt. Du fortsætter bare i dit helt eget tempo. Hvis dine tanker begynder at vandre, så flytter du blot din opmærksomhed tilbage til havet, til bølgerne og dit åndedræt. Når en bølge ruller ind på stranden, trækker du vejret ind. Og når bølgen trækker sig tilbage i havet, puster du ud. Når en bølge ruller ind på stranden, trækker du vejret langsomt ind. Og når bølgen trækker sig tilbage i havet, puster du langsomt ud. Ind og ud. Fasthold dit fokus på bølgerne og tilpas dit åndedræt til næste bølge, som ruller ind på stranden og tilbage ud i havet. Bølgerne er dine. Bølgerne er dit åndedræt. Hvis dine tanker begynder at vandre, flytter du blot din opmærksomhed tilbage til havet. Tilbage til dine bølger. Tilbage til dit åndedræt.
Når en bølge ruller sig ind på stranden, trækker du vejret langsomt ind og puster langsomt ud, når bølgen trækker sig ud i havet igen. Hver en bølge du ser for dit indre er din. Hver en bølge er dit åndedræt. Hold din opmærksomhed og fokus på bølgerne og på dit åndedræt. Hver en bølge er din. Hver en bølge er dit åndedræt. Se og mærk et par bølger mere. Hvordan de stille og roligt ruller sig ind på stranden. Og stille og roligt trækker sig ud i havet igen. Med din næste udånding skal du til at vende tilbage. Og stille og roligt flyt din opmærksomhed tilbage til din krop. Blot sid lidt og mærk og fornem, hvordan din krop føles lige nu. Uden at vurdere, om det er godt eller skidt. Bare vær med det, som er lige nu. Når du er klar, så vend stille og roligt din opmærksomhed tilbage til det rum, du er i. Anerkend dig selv for den stund, du lige har givet dig selv i denne meditation. At du har trænet dit fokus ved hjælp af din vejrtrækning og givet dig selv lov til blot at være i nuet og være til stede lige her, lige nu.